Jeg hedder Stine, jeg sidder i bestyrelsen hos Havdrup-listen, og jeg vil rigtig gerne vise jer, hvad det er, vi har arbejdet på og opnået siden valget i 2021. Solrød Kommune skal være en attraktiv arbejdsplads at arbejde på. Derfor er vi glade for, at der nu bliver sat endnu mere fokus på trivsel, sænkning af sygefraværet og en mere fleksibel arbejdsplads. Det skulle gerne give gladere medarbejdere, som har lyst til at blive her længere og er mindre syge. Det er win-win for alle. Havdrup Hovedgade har ikke været et sjovt sted at færdes de seneste år, hverken i bil eller på cykel. Derfor er vi rigtig glade for at kunne fortælle, at der nu er afsat hele 3,7 millioner til at lave projektering og udføre projektet. Hovedgaden skal have et ordentligt løft, og der skal blandt andet også være plads til en supercykelsti, der går fra Køge til Roskilde. I 2025 fik vi penge til at undersøge om mulig skovrejsning herude ved Solrød Landsby på marken bag mig, helt op til Materielgård, og svaret kom tilbage, det er en mulighed at rejse skov herude. For landsbyerne har det tit været svært at få fat i den rette afdeling eller person, når de har skulle bruge hjælp hos kommunen til noget. Derfor er vi glade for at kunne sige, at der nu er blevet udpeget en fast kontaktperson oppe på kommunen, som landsbylavne kan gå til, når de har spørgsmål eller behov for hjælp, som er landsbyspecifikke. For det er ofte meget andre behov, end det resten af kommunen har behov for hjælp til. Vi er store fortalere for fjernvarme, men den skal være grøn, og den skal være bæredygtig. Det skal ikke være den hurtige og nemme løsning, men det skal være den rigtige og ordentlige og gennemarbejdede løsning. Den kunne eventuelt være elbaseret, og den skal også placeres et sted, der giver mening for byen og for borgerne. I Solrød har vi en naturkvalitetsplan, men der er desværre en del steder, hvor det halter. Derfor er vi glade for, at der er blevet prioriteret penge til nogle af de her ting i naturkvalitetsplanen, så vi kan få det genoprettet. Det var alt for denne video. Jeg håber, I synes, det var sjovt at se med, og jeg håber, at I har lyst til at se med på nogle af de andre videoer, jeg har lavet også. Jeg lister lige her, hvad det er, jeg kommer til at snakke om i de andre videoer, og så håber jeg bare, at I har en dejlig dag. Hej hej!